300 udsangsord, den skarabisk dag 42 repetition at opfinde jeg opfinder at opfordre jeg opfordrer at opfylde jeg opfylder at opgive jeg opgiver at opleve jeg oplever at opnå jeg opnår at oprette jeg opretter. At opsige, jeg opsiger. At optage, jeg optager. At optræde, jeg optræder. At opvarme, jeg opvarmer. At organisere, jeg organiserer. At overbevise, jeg overbeviser. At overdrive, jeg overdriver. At overføre, jeg overfører At overleve, jeg overlever At overraske, jeg overrasker At overtage, jeg overtager At overveje, jeg overvejer At pakke, jeg pakker At passe, jeg passer at pege, jeg peger, at pleje, jeg plejer, at presse, jeg presser, at printe, jeg printer, at producere, jeg producerer, at puste, jeg puster, at påvirke, jeg påvirker, at reagere, jeg reagerer at redde, jeg redder. At reducere, jeg reducerer. At registrere, jeg registrerer. At reklamere, jeg reklamerer. At rense, jeg renser. At rette, jeg retter. At ride, jeg rider. At risikere, jeg risikerer at rose, jeg er i roser. At ryste, jeg er i ryster. At røre, jeg er i rører. At samle, jeg er i samler. At sammenligne, jeg er i sammenligner. At satse, jeg er i satser. At servere, jeg er i servere. At skabe, jeg er i skaber. At skade, jeg er i skader. At skjule, jeg er i skjuler. At skramme, jeg er i skrammer. At skubbe, jeg er skubber. At skuffe, jeg er skuffer. At skyde, jeg er i skyder. At skylde, jeg skylder. At sladre, jeg sladrer. At slagte, jeg slagter. At slitte, jeg sletter. At slippe for, jeg slipper for. At sluge, jeg sluger. At slås, jeg slås. At smaske, jeg smasker. At smadre, jeg smadrer. At smide, jeg smider. At smile, jeg smiler. At smitte, jeg smitter. At smule, jeg smuler. At snakke, jeg snakker. At snyde, jeg snyder. At springe, jeg springer. At danse, jeg danser. At stemme, jeg stemmer. At stege, jeg stiger. At stole på, jeg stoler på. At straffe, jeg straffer. At stresse, jeg stresser. At stryge, jeg stryger. At styre, jeg styrer. At støtte, jeg støtter. At suge, jeg suger. At sulte, jeg sulter. At svigte, jeg svigter. At sy, jeg er syr. At synge, jeg er synger. At synke, jeg synker. At sværge, jeg er sværger. At sætte, jeg er sætter. At sørge for, jeg er sørger for. 85 sætninger. Hvem opfandt klaveret? Sami opfordrede Leila til at gøre det. Min bror opfyldte løftet. Du skal ikke opgive håbet. Hvordan var dine oplevelser på jobbet? Intet opnås uden indsats Han oprettede et nyt firma Jeg vil opsige mit job Han optog samtalen hos sagsbehandleren Han optræder tit i København. Husk at opvarme maden. Hvem organiserer denne fest? Han kunne ikke overbevise mig. Han overdriver altid, når han snakker. Jeg overførte 100 kroner til ham. Ingen overlevede flystyrret. Du overraskede alle med din kage. Han overtog huset. Han overvejede sin livssituation. Hun pakkede taskerne til rejsen. Hun passer børnene. Ahmed pegede på Fatima. Jeg plejede min syge søster. Han pressede hende for meget. Kan du printe det her ud for mig? Hvad producerer denne fabrik? Hvis suppen er for varm, så pust på den. Han blev meget påvirket af ulykken. Han reagerede ikke på mit spørgsmål. Han reddede mit liv. Du skal reducere mængden af sukker i din te. Er du registreret? Husk at reklamere for dit firma. Hvem kan rense mit tøj? Kan du rette min opgave? Han kan ikke lide at ride. Du risikerer at miste alle dine penge. Han roser dit arbejde. Ryst flasken, før du bruger den. rør mig ikke. Jeg samler på frimærker. Du kan ikke sammenligne de to situationer. Jeg satser alle mine penge. Hun serverede maden til gæsterne. Hvem skabte universet? Han skader vores sag. De skjulte ham, fordi politiet kom. Lad være med at skræmme mig. Han skubbede mig med vilje. Du skuffede mig. Stop eller jeg skyder. Sammy skylder mig penge. Leila elsker slader. Den fattige familie fra Aleppo slagtede den sidste ko. Du må ikke slette denne fil. hun slap for at vaske op. Hvorfor slugte du disse piller? Børn slører sig nogle gange. Det værste jeg ved, er når folk smasker. Han smadrede maleriet. Smid den hen til mig. Alle på billedet smiler. Du skal vaske dine hænder godt, så du ikke smitter andre. Han mulighed hash til Danmark. Jeg ønsker ikke at snakke om det nu. Lad være med at snyde. Han sprang i vandet. Stanser dette tog i Odense. Jeg stemte på partiet. Hvordan skal jeg stege dette kød? Jeg stoler ikke på ham. Hvorfor skal mennesker, der er flygtet fra krig, straffes? Min søster stresser mig meget. Vær venlig at stryge t-shirten! Han kunne ikke styre sin vrede, men resten af min familie støtter mig. denne støvsuger suger dårligt. Når hunden sulter, så giv den kød. Han svigtede alle, da han blev terrorist. Hun var nødt til at sy tøj for at tjene penge. Kan du lide at synge? Titanic sank i havet. Jeg sværger, at jeg ikke gør det igen. Han satte flasken på bordet. Sørg for at installere røgalarmer i huset eller i lejligheden.